Hej alle sammen, velkommen til den her lineup. Det er altså Tottenham mod Everton. Og jeg har tænkt mig at lave Tottenhams lineup, hvad jeg tror. Jeg ved bare ikke, om det er den rigtige formation, den her de bruger. Men i målet selvfølgelig Lloris og Hugo Lloris selvfølgelig i målet for Tottenham. Og her har vi altså Alderweireld. Han er lige her. Toby Alderweireld, tror jeg det er sådan man udtaler ham. Og her Vertonghen. Selvfølgelig Vertonghen. Og Walker, Kyle Walker er selvfølgelig her. Kyle Walker. Og left back Rose. Og her der tænker jeg lidt Dembélé kommer på den her, og CM her Christian Eriksen, og her Ali. Selvfølgelig Ali her på den her. Kan jeg ikke finde ham? Selvfølgelig kan jeg ikke finde Ali. What? Vent. Der er Ali. Når det er 2 eller Ali er her. Left wing. Charlie. Og på toppen har vi selvfølgelig Harry Kane. Og her der har vi Lamela. Den her lineup, jeg tror, at det bliver sådan en her. Den her lineup. Jeg ved ikke noget om det endnu, men jeg har måske en lille fornemmelse om, at den er en stærk lineup. Med Christian Eriksen, vores danske mand, Harry Kane oppe på toppen, fantastisk. Lamela. Men ja, vi har masser af hurtighed på holdet, som I kan se der, fordi så skal vi udfordre Coleman. Han er ikke verdens hurtigste. Der skal vi udfordre ham, synes jeg, med deres hurtighed. Fordi de har mange hurtigheder. Walker, som der kan komme op ad banen her, udfordrer og så lægge indlæg. Fordi han er jo 90 i pace. Nå, men nok om det. I må have det godt, og jeg vender tilbage om min mening om kampen imellem Tottenham og Everton. Vi ses. Hej hej.